Redox. Et medie om redoxreaktioner i 7 kapitler. Da dette er en videooptagelse, så kan du altid spole tilbage, hvis du har spørgsmål. Vi håber, du får en god rejse gennem redoxreaktionernes univers og får udvidet din kemiske horisont. Kapitel 1. Hvad er oxidation og reduktion? Eksempel. Antænding af et stykke magnesium. Husk, kig ikke på flammen. Her er den reaktion, som vi lige har set. Magnesium og oxygen samles i et iongitter og danner magnesiumoxid. En oxidation er en afvigelse af elektroner. Eksempel på oxidation af magnesium ses her. Redoxreaktion. En redoxreaktion er summen af oxidationen og reduktionen. Der sker en overførsel af elektroner, og den dannede ion samles i et iongitter. Kapitel 2. Hvad er spændingsrækken? Spændingsrækken angiver, hvor villigt et metal er til at afgive elektroner. Et metal kan kun afgive elektroner til de metaller, der står til venstre for dem. Kapitel 3. Hvad er oxidationstal? Oxidationstallet. For at gøre afstemning af redoxreaktioner lettere, giver man atomer et oxidationstal. For blandt andet disse atomer gælder det, at oxidationstallet er lig med ladningen. Regel 1. Når hydrogen er bundet til et mere elektronegativt grundstof, har hydrogenatomet oxidationstallet +1. Regel 2. Når oxygen er bundet til et mindre elektronegativt grundstof, har oxygenatomet oxidationstallet -2. Regel 3. Summen af oxidationstallene er lig med formelenhedens ladning. Eksempel. Vi vil først finde oxidationstallet ved at opstille en ligning. Svovlatomets oxidationstal kaldes X. Ligningen udtrykker, at summen af oxidationstallene er lig med ladningen. Se regel 3. Desuden har vi udnyttet regel 2. Man kan naturligvis også finde resultatet ved hovedregning. De 4 O-atomer giver til sammen -8, og da summen skal være -2, må S-atomet have oxidationstallet +6. Kapitel 4. Hvordan afstemmer man redoxreaktion? Opskriv grundelementerne. Her er grundelementerne skrevet op. Det kræver et vist kemisk overblik at opskrive grundelementerne. Men det væsentlige på nuværende tidspunkt er at lære at afstemme reaktionsskemaet. Oxidationstallene findes. Det er Fe og Mn, der skifter oxidationstal. Stigning og fald noteres.
Fe stiger med 1, og Mn falder med 5. Koefficienter sættes. Som angivet stiger Fe's oxidationstal 1 trin, fra plus 2 til plus 3, mens Mn's oxidationstal falder 5 trin, fra plus 7 til plus 2. Hvis vi tager 5 Fe og 1 Mn, bliver både stigning og fald i oxidationstallet lig med 5. Der sættes koefficienter foran formlerne, så vi har 5 Fe og 1 Mn på begge sider. Optælling af de atomer, der ikke er hydrogen og oxygen. I dette tilfælde er der bare de 5 Fe og det ene Mn, som allerede er optalt under punkt 4. Den samlede ladning findes på begge sider af reaktionspilen. Ladningen på venstre side af reaktionspilen bliver plus 9, på højre side bliver den plus 17. Ladningerne afstemmes ved tilføjelse af hydrogen. Der mangler 8 positive ladninger på venstre side af reaktionspilen. H afstemmes yderligere ved tilføjelse af H2O. Hydrogen afstemmes på venstre side ved at tilføje 4 H2O-molekyler på højre side. Vi ser, at der er 4 oxygenatomer på begge sider, og dermed er reaktionsskemaet afstemt. Hvis O, oxygen, ikke stemmer, er der begået en fejl undervejs.